Mit navn er Mila Kota, og jeg har tidligere kørt cykelløb på rigtig højt plan. Jeg blev blandt andet juniorverdensmester i 2005 og 2006. Siden 2007 har jeg stort set ikke rørt en racecykel. Men da jeg blev spurgt, om jeg ville køre Copenhagen Gran Fondo, sagde jeg ja med det samme, så jeg endelig kunne komme i form igen, og måske få smidt et par kilo, og så bare komme ud og have det sjovt med en masse tøser på cyklen. Jeg håber på, at der er rigtig mange kvinder, der vil støtte op om Copenhagen Gran Fondo, som jeg synes er et rigtig godt initiativ, Danmarks Cykelunion har taget. Jeg synes, jeg hakker meget i det bedste. Det var rigtig godt. Jeg synes, det er fandme lige galt.